Goddag igen, og endelig er vi tilbage, eller jeg er tilbage med fortsættelse i min videoserie om ham, der påstår at være den bedste hacker på Dark Web, som hedder så Red Star. Som I ved, så har jeg udfordret ham for nogle måneder siden, så siden der er der sket en masse. Hvis du ikke har set de forrige afsnit, så vil jeg henvise dig til dem, fordi det er for langt at forklare. Men der er sket ret meget på det sidste, det er derfor, jeg ikke har haft tid til at lave videoen før nu. Men lad os nu gå i gang. Så du husker, at i sidste afsnit, Red Star har lavet en YouTube-kanal med en video, og han gav mig 2 uger, faktisk 3 uger, men der var gået en uge før jeg postede videoen, for at løse en gåde. Og det var, at så sagde han, at hvis jeg ikke fandt løsningen inden for tidsfristen, ville han hævne sig. Og gåden var beskrivelse minus 4, banner minus 8 og om minus 3. Beskrivelse minus 4, banner minus 8 og om minus 3. Hvad kan det så betyde? Så jeg spurgte jer om at hjælpe mig, og der kom forskellige forslag, og deriblandt er der et forslag, det var, at det lignede noget Cæsar-kode. Og Cæsar-kode, det er en kode, der bruges til at sende kryptere beskeder. I sin tid brugte vi det på Fidonet, og vi kaldte det for ROT 13, ROT, rollover, kan jeg ikke huske, 13, fordi det var 13 bogstaver forflyttet. Det vil sige, hvis man siger B-1, så vil det betyde, at for at afkode beskeden, skal man gå en bogstav tilbage. Så i stedet for B, så er det A. Hvis man til gengæld var på A, og eller hvis man var på B, og så skulle man have B-2, så vil man gå tilbage til Z. På en engelsk eller fransk alfabet, på en dansk alfabet vil man gå på O. Og på den måde, så kan man sende krypteret besked til hinanden. Man bliver bare enige om, hvor mange minus, i så fald, man skriver. For eksempel, hvis man går på den kanal, som Red Star har lavet, hvis man kigger på beskrivelsen, så kan man se, at der står UHAX. U-A-H-H-K-S. Og så kan man se, at der står YIRB, U-I-R-B, i omfanget på hans YouTube-kanal. Så hvis vi kombinerer de der idéer, så vil man sige, at man skal bruge Cæsar-koden til at afkode beskrivelsen. Så beskrivelsen minus 4 er det første, der skal afkodes i koden. Så tager man HUAX, og så går man 4 bogstaver tilbage i alfabetet for hver bogstav i dette år. Og så endte jeg med året KUDGU, hvilket ikke siger mig ret meget. Så det betyder ikke noget. Mig bekendt, ikke på nogle sprog, jeg kender i hvert fald. Så der skal... jeg tænkte så videre på det. Og så tænkte jeg på, at Cæsar-koden er så basiskoden for at kryptere noget, og derfor så er den forholdsvis nem at afkode. Det er ikke så svært. Og så tænkte jeg på, hvis jeg nu var Red Star, man skal altid tænke som en hacker, man skal altid tænke som en forbryder for at kunne afsløre en forbrydelse. Så tænkte jeg, hvad kunne jeg have gjort for at gøre det lidt sværere? Og i så fald, så vil jeg i stedet for at være gået 4 bogstaver tilbage i alfabetet, vil jeg være gået 4 bogstaver frem. Så at i så fald er det løsningen, jeg giver til koden i stedet for det kodebesked. Så hvis jeg tager HUAX, og hvis jeg går 4 bogstaver frem i stedet for tilbage, så ved at gøre det, fik jeg U til at være lige med Y, A er lige med E,
HHLL, KRO og så SW, hvilket giver ordet yellow, som betyder guld på engelsk. Og det til gengæld er lidt bedre end det, jeg fandt før med whatever. Så jeg fortsatte derefter med samme idé ved at lede efter de 2 resterende ord, der skulle afkodes, nemlig det, der svarede til banner -8, og det, der svarede til -3. Og det viste sig, at på banner på Red Star YouTube-kanal med Cæsar-koden, så var der bogstaverne A og K, som giver I og S. Og om fan, hvor der står Yirb, så det giver blue, som betyder blå på engelsk. Hvilket betyder, at når man sætter ordene i den rigtige rækkefølge, får man så som svar, yellow is blue, hvilket betyder, guld er blå. Okay, guld er blå betyder ikke ret meget, men det er i hvert fald svaret, og det er det svar, jeg fandt. Så jeg sendte en mail til Red Star med dette svar. Og endnu en gang, tusind tak for dem, som kom med nogle forslag for at hjælpe mig med det. Efter at jeg havde sendt min mail, modtog jeg kort efter et svar fra Red Star, og så skrev han: min kære Chill, behøver du virkelig din hjælp fra din fællesskab for at løse så enkelt et problem? Jeg giver dig ikke sejren, fordi jeg har aldrig sagt til dig, at du havde tilladelse til at bede om hjælp. Så fordi det er snyd, har jeg en blodig fremtid planlagt for dig. Men siden jeg er i godt humør, vil jeg give dig en sidste chance til at komme ud af det. Jeg vil have dig til at hacke min computer. Du skal downloade Canopus software, som er her, og så en link til en dark web hjemmeside. Og du skal logge ind på min computer i morgen kl. 10 om formiddagen med og så et IP-adresse. Jeg vil give dig en time til at finde de 5 stjerner, som jeg har skjult på min computer. Jeg fortæller dig endnu en gang, det er din sidste chance før mit hævn. Jeg kommer tilbage til dig, når den challenge er overstået. Red Star. Så det her program, Canopus, er ligesom en slags TeamViewer, hvis I kender det, som gør det muligt at fjernstyre en PC. Men der er en speciel funktion i den der Canopus software, som så downloades fra The Dark Web, som er, at man kan indstille en parameter, som giver kontrol kun på et bestemt stykke tid. For eksempel kan man sige, at man sætter kontrollen til 10 minutter, så den anden kan kontrollere din computer i 10 minutter, og bagefter bliver forbindelsen afbrudt. Så Red Star ville have mig til at finde 5 stjerner på hans PC, og det havde jeg så lige præcis en time til at finde. Og så, hvis jeg kunne finde dem, så var det fint nok. Det var så min sidste chance. Jeg gik så med på hans bil og koblede mig på det angivede tidspunkt til hans PC. Og jeg kunne se, at han havde gjort det ligesom mig. Det vil sige, at det var en PC, hvor der ikke var noget på. Det var en PC kun for mig til at lege på. Og nu havde jeg en time, hvor jeg kunne se en nedtæller i bunden af skærmen. Og så havde jeg en time til at finde de 5 stjerner. Okay, så den første stjerne, det var forholdsvis nemt, ikke? Man bør kun at se det sted, jeg var ankommet på. Det var en stjerne midt på baggrundsbilledet, så det formoder jeg var vores første stjerne. Så bagefter gik jeg så videre, og jeg kunne se, at der var en map på hans skrivebord, som var kaldt Secret Star, altså en hemmelig stjerne på engelsk. Jeg åbnede mappen, der var en video i den, jeg klikkede på den, og det var en screamer, som man så kalder det. Så på det tidspunkt, så tænkte jeg, okay, nu han har virkelig hygget sig med det. Han forsøger virkelig at få mig til at gå lidt rundt på alt det der, og spille en masse tid. Jeg havde kun 50 minutter tilbage til at finde de resterende 4 stjerner, så jeg tænkte, nu må jeg hellere skynde mig lidt. Så jeg begyndte at gå ind i computerens dokumenter, der var intet, i billederne, intet,
musikmappen var tom, men da jeg gik ind på PC'ens videoer, så jeg et billede af en stjerne, og det ville så sige, at det var så nummer 2 ud af 5. På det tidspunkt havde jeg 37 minutter tilbage. Jeg fortsatte så min søgning, lidt i computerens harddisk i C-drevet, og der i en skjulte mappe fandt jeg også et billede af stjerner. Så derfor manglede jeg kun 2 stjerner at finde i 29 minutter. Teknisk set så kunne det godt lade sig gøre uden så store problemer. Jeg fortsatte med at rode rundt i den harddisken, og jeg fandt en map, star, stjerne, og i den så, jeg åbnede den, men ind i den så var der ikke nogen stjerne, der var kun det baggrundbillede, som han havde brugt sidst, hvor der stod Fuck you Chile. Så jeg fortsatte med at lede efter, fordi selvom det kaldtes for en stjerne, så var det ikke ligefrem et stjerne. Så jeg havde det svært ved at finde de sidste 2. Så jo mere jeg avancerede i min søgning, og så mere fortvivlet blev jeg. Jeg havde faktisk det svært ved at finde de sidste 2. Og så på et tidspunkt tænkte jeg lidt over det, og så tænkte jeg på, at Red Star er faktisk formålet, jeg ved ikke rigtig hvordan, med at få vendt situationen om, fordi nu var det ham, der lavede med mig, og endelig så var jeg anspændt, og så tænkte jeg, men hvorfor er jeg så opslugt i den søgen efter stjerner, fordi i bund og grund kan jeg godt være ligeglad. Og så alligevel så tænkte jeg, han er nu en Maugo hacker. Og jeg var anspændt, jeg var blevet anspændt, og så tænkte jeg, okay, nu skal jeg lige koncentrere mig. Jeg havde 15 minutter tilbage, jeg skal finde 2 stjerner. Teknisk set så burde det kunne lade sig gøre. Jeg gennemsøgte alt, men jeg fandt absolut intet. Ingen stjerne. På et tidspunkt tænkte jeg, okay, han er været for mig, og han kan godt lide at gøre grin med mig. Så tænkte jeg ved ikke rigtig, hvordan ideen kom til mig, men jeg tænkte, jeg vil måske analysere den baggrundsbillede, hvor der stod Fuck you Chile, fordi jeg kan ikke rigtig se, hvad den gør på den computer faktisk. Og det viste sig faktisk, at i egenskaberne, på en af linjerne, i billedets egenskaber, så stod der I am a star. Dette baggrundsbillede var faktisk en af stjernerne. Jeg havde så 10 minutter tilbage, og jeg manglede at finde 1 stjerne. Jeg gennemsøgte alt. Jeg gennemsøgte det igen og igen og igen, hvilket var forholdsvis nemt, fordi så fyldt var den computer ikke. Og efter 10 minutter lykkedes det mig aldrig at finde den sidste stjerne. Nedtællingen var slut. Canopus-programmet blev frakoblet som planlagt, og jeg mistede forbindelsen til Red Stars computer. Til gengæld så mistede hackeren ikke et sekund med at sende mig en mail. Han skrev til mig, nå Chill, har du så fundet de 5 stjerner? Svar på den mail med dine svar. Og det var jo ikke så godt, fordi som I kan se, så fejlede jeg. Så jeg svarede alligevel via mail og gav de 4 stjerner, jeg havde fundet. Og Red Star svarede derefter ved at sige, kære Chile, du er altså så dårlig, at du ikke formåede at samle de 5 stjerner. Jeg havde på fornemmelsen, at du ikke ville kunne klare det. Svaret var ellers meget tæt på dig. Lille hint. Kig på navnet på programmet, du brugte til at komme ind på min computer. Og da jeg modtog den mail, forstod jeg det hele. Red Star gav mig en link til at downloade programmet Canopus. Og Canopus, som jeg så tjekkede på internettet, er navnet på en stjerne. Den sidste stjerne, jeg skulle finde, var faktisk fra starten det program, jeg brugte, og som også var på hans skrivebord. Derfor fejlede jeg. Red Star tilføjer i sin mail, at i de kommende dage vil han iværksætte, jeg citerer, første trin i ødelæggelsen af Chile. Super, fantastisk. Hvad kunne jeg så forvente nu af ham? Vil han angribe min YouTube-kanal? Hvad kunne jeg vente af ham? Ja, ikke ret meget. Fordi nej, Red Star ville aldrig vinde over mig. Og beviset er, at han tror, han har fået mig, men slet ikke. Altså, okay, jeg er enig, jeg kunne ikke finde den sidste stjerne. Okay, ikke nogen problem.
Men tror Red Star virkelig, at jeg ikke formår at løse hans lille gåde? Gul er blå. Det er alt for simpelt. Han troede mig. Han sagde, at hvis jeg ikke fandt svaret på sin gåde, så ville han hævne sig. Men hør nu der. Jeg venter dig. Beviset er, hvis du tjekker min sidste video, altså videoen fra sidst, du vil bemærke, at på mit skærm er der 2 unyttigt nyttesløse post-it. Personerne, som kender mig, ved, bare spørg min ekskone, at jeg aldrig bruger post-its, og du kan se, at der ikke er noget på dem, og der er en blå og en gul. Gul er blå. Jeg havde selvfølgelig løst den gåde længe før jeg udgav min video og bad om hjælp, men jeg synes, at det var sjovt at få min fællesskab til at gå med på det og prøve at gætte med. Så Red Star, og nu sætter jeg undertekster på, jeg venter på dig. Jeg vil gerne se den første trin i udlæggelse af Chile, fordi jeg vil altid være et skridt foran dig. Tak fordi I fulgte med, og vi vil se, hvad der kommer fra Red Star, og vi vil se, om man virkelig kan ødelægge Chile. Tak fordi I så med. Vi ses. Pas på derude.